I min forskningsgruppe på Danmarks Tekniske Universitet arbejder vi på udviklingen af en ny teknologi, som kan bruges i fremtidens supercomputer, som vi kalder kvantecomputeren. Kvantecomputeren er en helt ny type computer, som bryder totalt med den måde, vi forarbejder information på i nutidens klassiske computere. Disse nye teknikker, vi bruger i kvantecomputeren, er revolutionerende, og de vil give anledning til en computerkraft af hidtil uhørt skala. Og derfor er det vigtigt, at den computer her, den står klar i kulissen om nogle få år, når den klassiske computer ikke længere kan præstere det, som markedet forlanger. Vi arbejder derfor intens på at udvikle den nye teknologi, som skal bruges i den nye type computer. Men inden jeg introducerer jer til kvantecomputeren, vil jeg lige sige et par ord om den klassiske computer, den elektroniske digitale computer, som vi har stående på skrivebordet derhjemme. Den klassiske computer opererer med bits, binære tal, strøm af etter og nuller, som sendes ind i en processor, som udfører en handling, som vi definerer som brugere. For eksempel kan vi bede computeren om at udføre regnestykke 2 plus 2, som omsættes til binære tal. De binære tal sendes ind i processoren. Processoren udregner 2 plus 2 og udsender en række bits, som reflekterer resultatet 4. Så det er sådan set den måde, en klassisk computer virker på. En bit repræsenteres ved hjælp af nogle fysiske komponenter, elektroniske komponenter. For eksempel en kapacitor. En kapacitor kan betragtes som en lille kurv fyldt med elektroner, når kapacitoren er ladet. Eller en kurv tom for elektroner, når kapacitoren er afladet. Og de to fysiske tilstande repræsenterer de to bits 0 og 1. Processoren i den klassiske computer består af en række computerporte, som er elementære operationer, som opererer på enten 1 bit eller 2 bit. Den kan for eksempel, en gate kan for eksempel ændre bit 1 til bit 0 eller bit 0 til bit 1. Det kaldes en NOT gate. Eller man kan kopiere bit 1 til 1-1 eller kopiere 0 til 0-0. Det er en copy gate. Der findes også to andre gates, kaldt OR and AND gate. I alt findes der 4 gates i en processor. Disse gates er konstrueret, bygget op af transistorer, små elektroniske elementer. Og det er antallet af transistorer i en computer, som afgør, hvor hurtigt den kan regne. Det vil sige, at dens hastighed afgøres af, hvor mange transistorer vi kan stoppe ind i en computer. Stifteren af firmaet Intel forudsagde i 60'erne, at antallet af transistorer fordobles hver 18. måned. Det vil sige, at computerens hastighed fordobles hver 18. måned, og det er et postulat, som har holdt stik lige siden. Det betyder så også, at de her transistorer de bliver mindre og mindre for at kunne få plads til den i den samme computer. Og om få år, om cirka 10 år, vil komponenterne være på størrelse med enkelte atomer eller enkelte molekyler. Så små ting kan ikke længere beskrives ved hjælp af den klassiske teori, den klassiske mekanik. Vi bliver nødt til at benytte en anden teori, en teori, som vi kalder kvantemekanikken, som er totalt anderledes fra den klassiske mekanik, og som giver anledning til nogle mystiske ting, som vi skal komme nærmere ind på senere. En kvantebit er ikke det samme som en klassisk bit. En kvantecomputer opererer med kvantebits. Vi har allerede lært, at en klassisk bit kan enten være 1 eller 0. En kvantebit, den kan også være 1 eller 0, på samme måde som en klassisk bit. Men hvor en klassisk bit er 1 eller 0, er en kvantebit, kan en kvantebit også være 1 og 0 samtidig. Det vil sige, at en kvantebit kan antage to værdier samtidig.
Det vil sige, at en kvantebit kan være 1 og 0. Hvis vi kommer tilbage til eksempel med en kapacitor, som repræsenterer en bit i en computer, det vil sige, at en kurv fyldt med elektroner repræsenterer bit 1, eller en tom kurv repræsenterer bit 0. I en kvantecomputer vil kurven være fyldt og tom samtidig, hvis den repræsenterer en kvantebit. En kvantebit kan også simulere en klassisk bit, hvor at kurven er fyldt eller den er tom, det vil sige 1 eller 0. Men den kan også opstå i en tilstand, hvor at den er fyldt og tom samtidig, kurven. Og det bryder totalt med den måde, vi forstår klassiske bit på i dag. Hvis vi for eksempel overfører det til den makroskopiske verden, som vi færdes i. For eksempel kan vi betragte en kuglepen. En kuglepen kan befinde sig to steder i rummet. Den kan befinde sig her, repræsenterer bit 1, eller den kan befinde sig her, som repræsenterer bit 2. Kvantemekanikken fortæller os, at kuglepennen kan være to steder samtidig. Den kan repræsentere 0 og 1 samtidig. Det vil sige, at kuglepennen er totalt skizofren og kan være her og her samtidig. Det strider jo naturligvis mod al sund fornuft, men ikke desto mindre, så er det det, kvantemekanikken fortæller os. Det er de uanfægtelige kendsgerninger, som kvantemekanikken giver anledning til. Men kvantemekanikken siger også, at hvis vi måler på kuglepennen, hvis vi kigger på den, hvis vi observerer den, eller hvis kuglepennen på en eller anden måde udveksler energi med omgivelserne, så vil kuglepennen kollapse ned i en af de to tilstande. Og det sker altid for makroskopiske ting. Store ting, de udveksler energi med omgivelserne hele tiden. Hvis vi kigger på den, vi observerer dem hele tiden, så derfor kan makroskopiske ting ikke opstå kan ikke repræsentere en kvantebit. Den vil enten være her eller her. Hvis man skal definere en kvantebit, bliver man nødt til at tage fat i små ting, for eksempel elektroner eller fotoner eller atomer. Men inden at jeg fortæller jer, hvordan vi laver en kvantebit eller en qubit i vores laboratorium, vil jeg lige sige lidt om, hvordan en kvantecomputer virker. Ligesom en klassisk computer, hvor bits sendes ind i en klassisk processor, sendes kvantebits i en kvantecomputer ind i en kvanteprocessor. Og en kvanteprocessor består af et begrænset sæt kvante-gates, kvanteporte, på samme måde som den klassiske processor består af klassiske gates. Den kvantebitten kan også repræsentere de klassiske bits 0 og 1. Så derfor kan alle udregninger, som kan udføres i en klassisk processor, også udføres i en kvanteprocessor. Men fordi at en kvantebit kan repræsentere to bitværdier samtidig, kan den meget mere end det. Så lad os kigge på et eksempel. For eksempel beder vi en klassisk computer om at udføre en handling, når vi giver den bitværdien 0. Eller vi beder den om at udføre en anden handling, når vi giver den bitværdien 1. Det kan for eksempel være at lægge 1 og 1 sammen, når den modtager bitværdien 0. Eller det kan være at lægge tallene 2 og 2 sammen, hvis vi giver den bitværdien 1. En klassisk computer bliver nødt til at vælge, hvilket regnestykke den vil udføre. Eller den bliver nødt til at udføre regnestykkerne en af gangen. Så først regner den 1 plus 1 ud, og derefter regner den 2 plus 2 ud. Den kan kun udføre én handling ad gangen, én operation ad gangen. En kvanteprocessor opererer med kvantebits, eller qubits. Det vil sige, at den kan modtage to informationer ad gangen, to handlinger ad gangen. 0 og 1 kan den modtage samtidig. Det vil sige, at den kan udføre to operationer samtidig. Den kan udføre parallelle operationer, og det kaldes kvanteparallelisme. Lidt populært kan man sammenligne en klassisk processor med en solosanger og en kvanteprocessor med en duet. Men en kvanteprocessor er ikke begrænset af to stemmer. Begrænset af to stemmer, men det kan rent faktisk agere som en helt symfoniorkester. Fordi hvis man i stedet for at bruge én qubit, én kvantebit, kan man bruge to qubits og dermed udføre fire ting samtidig, eller fire operationer samtidig. Hvis man bruger 10 qubits, kan man udføre over 1000 ting samtidig. Og hvis man bare bruger 300 qubits, jeg snakker om 300 atomer eller 300 elektroner, så kan man udføre flere ting samtidig, end der er elementære partikler i hele universet. Så det er virkelig en kraftfuld
computer, vi har med at gøre. Jeg kan give et par konkrete eksempler og interessante eksempler på kvantecomputernes overlegenhed i forhold til den klassiske computer. Et eksempel eller et databehandlingsproblem kunne være at faktorisere et stort tal. Vi kan for eksempel starte med at faktorisere et lille tal, 15. Vi kan faktorisere det i dets primtalsfaktorer, det vil være 3 og 5, for 3 gange 5 er 15. Hvis man ønsker at faktorisere et stort tal med 400 cifre for eksempel, det kan ikke lade sig gøre på en klassisk computer, men i en kvantecomputer med et par tusind qubits vil det kunne lade sig gøre på et par sekunder. På grund af kvanteparallelisme, fordi at den kan udføre flere operationer samtidig. Nu vil jeg fortælle lidt om vores qubit, vores kvantebit, den bit, som vi kreerer i vores laboratorium på Danmarks Tekniske Universitet. Der er forskellige måder at lave en qubit på. Som jeg allerede har nævnt, så skal det være meget, meget små objekter. Små objekter, som kan som opfører sig kvantemekanisk og derfor kan isoleres fra omgivelserne. Makroskopiske tilstande, såsom kuglepennen, udveksler energi med omgivelserne og kan derfor ikke definere en qubit. Vi bliver nødt til at bruge meget, meget små objekter, atomer, fotoner eller elektroner, som kan repræsentere to forskellige bit-tilstande, og som kan være i de to forskellige bit-tilstande samtidig. Man kunne for eksempel forestille sig en elektron i den bane omkring en atomkerne i et atom. Elektronen kan vælge to forskellige baner, f.eks. den bane eller den bane. Og de to forskellige baner kan repræsentere bitværdierne 1 og 0. Men elektronen kan rent faktisk også befinde sig i begge baner samtidig. Og derfor definerer det en qubit. En anden måde at definere en qubit på er ved hjælp af lysstråler. Og det er det, vi gør i vores laboratorium. Vi bruger simpelthen lys til at definere en qubit. Lys kan beskrives ved hjælp af bølger. Her har vi to bølger. Vi har en rød bølge, som svinger op og ned i lodret retning, og vi har en sort bølge, som svinger i en vandret retning. Så retningen af udsvinget kaldes polarisationen af lyset. Og vi ser, at vi har to forskellige lysbølger med to forskellige polarisationer. Og de to forskellige polarisationer repræsenterer de to forskellige bitværdier. Så lodret polarisation, når den svinger op og ned, den røde bølge, den repræsenterer bitværdien 0. Den sorte bølge, som er vandret polariseret, repræsenterer bitværdien 1. Hvis man kan generere en enkelt foton, som er et slags lysets atom, så kan det foton svinge i to retninger samtidig. Det vil sige, at det kan definere en qubit. Det vil sige, at en enkelt foton kan svinge i en lodret retning, og dermed antage værdien 0, og den kan svinge i en vandret retning, og dermed antage værdien 1. Men det kan også svinge i begge retninger samtidig, så derfor kan det opføre sig som en qubit. Men den helt store udfordring i laboratoriet, det er at generere en enkelt foton i en given retning. Vi ønsker at bygge en fotonpistol. Hver gang vi trykker på aftrækkeren, udsendes der en enkelt foton i en given retning. Og det gør vi ved hjælp af diamanter. Bittesmå diamanter. Nanokrystaldiamanter. Så nanokrystaldiamanten består af et gitter af kulstofatomer, som er de grå kugler. To af kulstofatomerne er fjernet. Og vi har i stedet indsat et nitrogenatom, den grønne kugle. Og den kombination af et nitrogenatom og et tomt rum inde i vores diamantstruktur giver anledning til, at en fælles elektron inde i diamantkrystallen kan løbe eller kan flyve langs to forskellige baner. To meget komplicerede baner, men det er to distinkte baner. Elektronen kan løbe i en bane og antage bitværdien 1. Den kan løbe i en anden bane og antage bitværdien 0. De to baner har forskellige energier.
og det repræsenteres i et skematisk i det diagram her. Der er to baner, som vi repræsenterer ved hjælp af to forskellige streger. Den ene bane, elektronen i den ene bane, har mere energi, end den har i den anden bane. Elektronen vil altid søge mod banen med den laveste energi, så den starter i banen med den laveste energi. Men det er muligt at skubbe til elektronen ved at indsende lys. Man kan skubbe til elektronen i den ene bane, skubbe den over i den anden bane, hvorved at den hopper over i den høje energi elektronbane. Men det er ikke nogen særlig stabil situation, så der vil den kun være i ganske få øjeblikke, hvorefter den vil falde tilbage i den anden bane, den bane med lav energi. Og når den gør det, udsender den en enkelt foton. Og det er vores enkelt foton pistol. Den udsender en enkelt foton, når at elektronen falder fra en høj energibane til en lav energibane. Problemet med forsøget er, at fotonen udsendes i alle retninger. Så vi ved ikke, hvor vores foton sendes hen. Vi ved, hvornår den sendes afsted, men vi ved ikke, hvilken retning den sendes. Så vi kan ikke endnu kalde det en fotonpistol. Det løses ved at bygge et kompliceret system. Igen har vi vores diamantkrystal, som er symboliseret med en lille grøn kugle. Så diamantkrystallen placeres meget, meget tæt på en lille bitte sølvtråd, en nanosølvtråd. Oven på sølvtråden udbredes en overfladebølge, som er stærkt lokaliseret på overfladen af den lille bitte sølvtråd. Den vekselvirker med diamantkrystallen. Den modificerer udstrålingen af fotonen. Den trækker fotonen ned i sølvtråden, så i stedet for at blive sendt ud i alle retninger, så trækker sølvtråden fotonen ned i tråden og lader den udbredes langs sølvtråden. Problemet med sølvtråden er, at der er utrolig meget absorption i sølvtråden. Fotonen lever ikke særlig længe i sølvtråden, så derfor bliver vi nødt til at koble den over i et andet medium. Vi kobler den over i det, vi kalder en optisk fiber. Så efter den er udbredt sig ganske kort stykke, i en lille bitte sølvtråd, kobles den over i en optisk fiber. Det vil sige, at vi har en retningsbestemt fotonkilde. Fotonen sendes langs fiberen og derhen, vi nu har brug for den, hen i en kvantecomputer for eksempel, hvor vi skal bruge den. Det er så en fotonqubit. Så vi har en flyvende foton, men selve diamantkrystallen udgør også en qubit, fordi jeg har netop nævnt, at elektronen i diamanten kan følge to forskellige komplicerede baner, men elektronen kan også befinde sig i begge baner samtidig. Derfor kan den definere en qubit ved at opholde sig i begge baner samtidig. Så det vil sige, at vi har en stationær kvantebit, stationær qubit, inde i krystallen, og vi har en flyvende qubit uden for krystallen. Og det er selvfølgelig vigtigt i fremtidens computernetværk, at vi har computer, der kan sende, eller vi har fotoner, vi har qubits, som kan sendes mellem forskellige kvantecomputere. Men det er også vigtigt, at vi har nogle qubits, som befinder sig i selve computeren. Så derfor har vi, hvad vi tror, fremtidens kvante-internet.